Det er Alex. Velkommen tilbage til vores Amplified Let's Play her. Jeg har arbejdet en hel del siden sidst, og vi kan lige prøve at tage et hurtigt kig på nogle af de ting, jeg har lavet, inden vi går i gang med, hvad vi skal lave i dag. Lige spise en bøf. Så I kan huske, at vi reddede Bob sidste gang, og jeg har rent faktisk fået Bob til at trade med mig. Og jeg har tradet nogle forskellige bøger, så nu slipper jeg for at skulle forsøge at få unbreaking på mine tools, fordi jeg kan købe unbreaking bøger af ham for emeralds. Jeg har desværre ikke ret mange emeralds tilbage, men vi kan prøve at se, Bob han står stadigvæk hernede i sit hul. Der var nogen, der mindede mig om, at du kan kun ændre en villagers profession, altså hvad han er, ham her, han er en, hvad hedder de der, der sælger bøger. Og nu kan jeg få unbreaking bøger, og jeg kan få projectile protection, og jeg har traded så meget med ham, at jeg nu har en masse unbreaking bøger, og har en masse projectile protection, og jeg har puttet det på alle mine armors her, så nu har jeg rigtig god beskyttelse mod pile her. Så det er rigtig godt, men du kan kun skifte hans profession om formiddagen. Jeg tror, det er fra mellem 9.000 og 19.000 om dagen. Jeg kan ikke helt huske det, men du kan kun gøre det på bestemte tidspunkter om dagen, hvor du kan fjerne hans point of interest, hans workstation, han har dernede, der har han en lectern, den der er dernede. Den kan du kun ændre og skifte på bestemte tidspunkter om dagen, og derfor har jeg sat et ur op herover. Herinde har jeg lavet en ekstra etage heroppe, sådan så slimes både kan spawn i det her område og i det her område, og de kan stadigvæk se de her gutter herover. Og så har jeg puttet noget glowstone ind, så jeg ikke havde fakler over det hele. Og som I kan se hernede, så har det gjort en stor forskel, jeg får meget mere slime nu. Så det er rigtig fedt, vi kommer ikke til at løbe tør for slime. Så jeg har bare lige lavet en ekstra etage her, og traded lidt med Bob. Og så har jeg ikke arbejdet mere hernede, men lad os prøve at smutte op igen, så jeg kan prøve at vise jer, hvad jeg ellers har arbejdet på. Jeg har enchanted nogle flere ting. Jeg har arbejdet rigtig meget over ved ørkenen, for at se, om jeg kan få nogle enderpearls. Der skal vi også nok prøve at tage over. Men herover på herover ved min anden ø, det derovre, hvor jeg starter, der har jeg simpelthen lavet en, lad os se, om vi kan komme derom, svømme op ad den her. Der har jeg lavet en trappe nu, så jeg kan gå ned her, og ned her. Og så kan vi gå ned her, og over en bro, jeg har bygget her, ud af sandstone. Og alt det her sandstone, det har jeg fået, fordi jeg har arbejdet over i ørkenen. Så nu har jeg en bro, så jeg ikke skal svømme for at komme herover. Og så den gang, der er her igennem bjerget, den har jeg pyntet lidt. Så vi har en sandstone gang med nogle pæne blokke her på siden, med stadigvæk mit første AFK-rum herinde, hvor der ikke er en fakkel. Det skal vi huske at have, så der ikke spawner noget derinde. Og herover har jeg gjort klar til en farm, jeg måske vil bygge i dag, det ved jeg ikke helt. Men den måde, jeg har gjort det på, det er, at jeg har taget de her scaffolding, og så har jeg bare stablet to stakke op, så de går 128 eller 127 blokke op. Så når jeg går ind i den her, så bliver jeg skudt helt heroppe i luften, og det er fordi, jeg vil lave en drowned farm, altså så jeg kan få fat i nogle af de der tridents. Og den bedste måde at gøre det på, det er ved at lave farmen i en biome, der hedder River. Så hvis jeg tager F3, så herover, der kan du se din biome. Og lige nu, der er vi på en beach biome. Så drowned, det vil spawn i ocean eller i rivers. Og der er en meget højere chance for, jeg tror, der er 1 ud af 5 chance for, at de spawner i ocean. 5% chance og 40% chance for, at de spawner i en river biome. Så det er meget mere sandsynligt, at de spawner i en river biome. Og det er derfor, jeg har lavet den her ofte. Hvis vi tager herned og kigger dig, vi har ikke nogen floder her i nærheden, altså rivers. Men jeg har fundet ud af, at hvis jeg kigger på F3 her, så kig herover. Så vi går herover. Her, så kan I se lige der her. Nu er vi i en river. Og det vil sige, at hvis jeg laver en farm her, så vil der spawne mange flere drowned, end hvis jeg lavede den for eksempel inde på stranden, eller hen over et bjerg, eller ude i havet, eller sådan noget. Det er bedst, hvis det er en river biome. Og det er også noget, jeg har lagt mærke til, fordi når jeg går herover og fælder træer, så kommer der helt vildt mange drowned op og forsøger at angribe mig. Jeg forstår ikke, hvorfor de kommer herover kun. Og det er simpelthen fordi, at der er en masse af de her blokke herover, der simpelthen er river biomes. Så der skal jeg fundet ud af præcis, hvorhen det er. Det er et stort arbejde, du skal gå rundt ved hver enkelt blok. Og så skal du se, hvad for nogle af dem er river, og hvad for nogle af dem er ikke river. I kan se, der er en mere river her, der fortsætter herover. Og herude er der også river. Og det er noget at gøre med, hvordan Minecraft genererer verden. Så der skal vi i gang med det herover. Okay? Og så den sidste ting, jeg har arbejdet på, det er som sagt i over i min ørken. Vi kan lige prøve at smutte over til ørkenen.
så kan I nemlig se, at jeg har været i gang med at rydde et stort område derovre, fordi jeg var træt af, at jeg ikke kunne få fat i, at jeg ikke kunne få fat i nogle enderpearls. Jeg tror kun, jeg har to. Jeg brugte en af dem på at lave en ender chest. Har jeg den på mig? Det har jeg ikke. Den skal vi lige huske at samle op. Men jeg brugte en af dem på at lave en ender chest, fordi det er rart at kunne slæbe rundt på sine ting. Så hvis vi lige prøver at løbe hjem igen af vores nye fine trappe her, så skal jeg ikke så svømme op af det der vandfald der hele tiden. Så hvis vi smutter ned, og så igennem nether hernede. Whee! Og jeg begyndte at bruge den her også rigtig meget. Når jeg kommer ud af netherportalen, så kan jeg løbe ind i her, og så bare holde fremad. Og så kommer jeg ud her. Det er hurtigere, end at løbe op ad trappen. Det vil jeg bare lige vise. Den bruger jeg på den måde tit. Jeg har ikke været nede i min mine meget mere. Men jeg har minet forsøgt at få ekstra jern, fordi jeg mangler nok til at gøre mit beacon færdig. Det har jeg ikke kunne gøre færdig endnu. Så det skal vi også kigge på et tidspunkt. Nu glemte jeg min ender chest igen. Det er der ikke lige nok at være. Vi kan lige prøve at løbe herover, og så kan jeg prøve at vise jer, hvor meget jeg har arbejdet herover i den her desert biome, der er over ved, ved endportalen. Så pointen er, at vi på et tidspunkt skal ind i end, så vi kan få fat i nogle vinger, så vi rent faktisk kan komme til at flyve, fordi det savner jeg. Jeg savner helt vildt at kunne flyve. Specielt når vi har den her type verden, vi har. Hold op med det. Væk med den der. Sådan. Okay. Jeg har også været i gang med at sætte nogle knapper deroppe og gøre, at de spawner hurtigere, de der witherskeletons. Men det er et stort arbejde, og jeg gør det sådan lidt nu og da, når jeg løber igennem nether. Hvis jeg har nogle sten på mig, så smider jeg lige nogle knapper på gulvet, og så forhindrer det dem i at spawne. Men hvis vi går herind og ser, har jeg noget vigtigt her. Jeg har nogle sten her, det er sådan lidt godt nok. Men jeg har været herovre og hentet rigtig meget sand og sandstone, fordi jeg skulle bruge en masse glas til at bygge blandt andet den der witherskeleton farm, men også fordi jeg får brug for en masse glas i den Drowned Farm, vi skal i gang med at bygge snart. Og når jeg nu alligevel skulle hente sand, så tænker jeg, så kan jeg lige så godt rydde et område heroppe, et fladt område. Og grunden til, at jeg gjorde det i en ørken, det er, fordi det er nemmere at se Enderman i en ørken, fordi de er sort, og på en gul eller lys baggrund er det meget nemmere at få øje på dem. Så jeg er i gang med at clear et stort område her. I kan se, at jeg har fjernet et bjerg, det gik helt herud til. Der var et bjerg herover, jeg har fjernet. Og jeg har været i gang med at rydde et kæmpestort område her. Jeg skal også fjerne den der klump og det herovre. Men når jeg ikke har noget beacon, så tager det lang tid. Så det er bare lige det, jeg har været i gang med. Jeg vil vise jer. Er der nogle ting? Jeg ser, jeg har to af dem her. Det er godt. Er der andet her, jeg skal have med hjem? Det tror jeg ikke. Gunpowder skal vi have med hjem. Og string, det skal vi bruge til at lave de der... Hvad hedder de? Scaffolding. Dem skal vi bruge string til. Så jeg tror også, jeg på et tidspunkt skal lave min... farm med mine cave spiders om, så jeg kan få string fra det. Så I ser, jeg har en masse sandstone. Jeg har en masse sand her. Og det har bare været herovre og hente lidt af gangen. Og her kunne det også være rart at have nogle, hvad hedder de der? Nogle shulker boxes. Fordi så er det nemmere at flytte rundt på mange materialer på en gang. Der var en fed hule derovre, jeg løber over og kiggede i og lyste op, fordi jeg synes, den ser cool ud af i baggrunden. Men ellers så går jeg bare rundt her, når det er mørkt, og venter på, at der spawner nogle ting. Forhåbentlig nogle ender, men kigger på dem, så de kommer over til mig. Og så håber på at få et håber på at få en enderpearl. Så er det F3 og B, så er det nemmere at se, hvor hen der er monster. Vi ser, hvis jeg slår det her fra, så er det faktisk svært at se, at der er monster derovre. Men med F3 og B, så kan du se dem på lang afstand. Og så løber jeg bare rundt her og håber på, at der er en der. Vent, kom herover. Jeg har kigget på dig. De er rimelig nemme at spotte dem, fordi de er højere end de andre mobs. Lad os håbe, vi får nogle enderpearls ud af ham her. Slå på knæene. Kom så. Vil du lige stå stille? Fik vi en? Det gjorde vi. Fedt. Og dem her, de er lidt irriterende, fordi alt det her sand her, jeg skulle lige til at sige, der var også en bagved mig. Alt det her sand her, det har en meget lav blast resistance. Det vil sige, når en creeper springer i luften, så laver de kæmpe huller, hvilket er irriterende, så går jeg og lukker hele tiden. Men det er det, jeg bruger min tid her. Nu vil jeg lige bruge den her nat igen herover og se, om jeg kan få fat i nogle flere af de her enderpearls, og så forhåbentlig kan vi snart komme til de andre. Det vil være fedt. Men så tror jeg, at jeg vil gå tilbage til min ø, og så se, om jeg kan få fat i, få gang i at bygge den der farm, jeg snakkede om, en drowned farm, så jeg kan få en trident. Jeg har aldrig prøvet at bruge en trident, kun i creative, og det er ikke godt nok. Så jeg fortsætter her, og tilbage lige om lidt. Okay, det begynder at blive lidt panisk her. Men jeg har fået fat i en masse endermænd. Au, der er en usynlig edderkop. Kan I se den? Kan I se den? Se om jeg kan få... Au, vi lige lade være med at dø her. Se, øjnene der, de hopper op i ansigtet på mig. Se om vi kan få... Nej, det er ikke det, jeg vil. Panik. Vi skal have de der endermænd der. De er vigtigere end alt det andet her.
Pyt med alle de andre. Vi skal have de her Enderman. Kom nu. Okay, der var en mere. Jeg så ikke, om jeg fik nogle andre pearls fra ham. Jeg skal lige stikke lidt af her. Der var en mere, var der ikke? Jeg fik dem begge to. Det kan jeg ikke huske. Let panik på stedet her. Fik jeg den usynlige edderkop? De værste, det er dem her. Og så får jeg lag af en eller anden grund. Jeg får lag på min egen singleplayer-verden. Nu tror jeg, fik den usynlige edderkop. Sådan. Lige får ryddet lidt op i dem her. Han har min enderpør. Bastard, så I det? Flop med det. Hop. Godt, jeg har projectile protection. Se, de gør stort set ikke nogen skade på mig med deres pile. Se, om der er flere. Vi skal lige samle alt det her op. I kan se, hvor nemt det er at se, hvorhen der er items på jorden. Fordi at jeg har F3B, altså bounding box. Der var, hvor mange har vi nu? 14 enderpørs, vi kan komme til the end. Skal vi tage til end i stedet for? Jeg tror, vi skal tage til the end i stedet for. Jeg har også level 30 nu. Okay. Det her, det er en god ting. Jeg har fået så mange enderpørs i løbet af den her ene nat. Jeg har brugt så lang tid herover og fået 2. Og så fordi jeg optager, så får jeg pludselig mange flere. Det er fantastisk, det kan jeg godt lide. Og nu er det ved at blive lyst igen. I kan også se, jeg kan lige prøve at vise, når jeg er færdig her, hvor mange items jeg rent faktisk har fået. Hvem skyder? Hold op. Ja, fald lidt hul. Au. Jeg burde have en masse pile i nakken efterhånden. Se. Ja, må lige se. Vi skal slå den der fra nu. Jeg er totalt nålepude her. Okay, jeg rydder lige op her, og så løber jeg hjem, og så tror jeg, vi skal se, om vi ikke kan komme... Vi skal hjem og hente nogle blaze rods. Eller det kan vi hente i... Det kan vi hente i The End, faktisk. Eller i Nether, fordi der har jeg en masse. Yes, det er fantastisk nyheder, det her. Du, gå væk. Oh, der er en usynlig edderkop med. Kan I se den? Det er lidt svært at se, når den er usynlig, selvfølgelig, men... I kan se, den er lige her. Hop op i hovedet på mig. Hop med det. Okay, vi ses lige om lidt. Så blev jeg færdig med at rydde op. Jeg tror stadigvæk, jeg har pile i kroppen. Yep. Hej, dam. Jeg tog lige nogle sten, der lå derovre, og så når jeg kommer forbi her, så der står en gut derovre. Så laver jeg dem bare om til buttons her. Der er en, der mindede mig om, at det er billigere, hvis du bruger half slabs, så får du 2 pær af dem her. Og det er fuldstændig rigtigt, hvis du bruger half slabs, så får du 2. Men de er også meget mere bøvlede at sætte, fordi du kan komme til at sætte dem ovenpå hinanden. Det vil sige, nu kan jeg bare holde knappen nede her, og så... pege på gulvet, og så vil den ikke sætte, den vil ikke sætte 2 oven på hinanden, simpelthen fordi der kan ikke være 2 knapper oven på hinanden, så det her, det er nemmere og hurtigere. Så man står der ikke en wither skeleton lige her, det synes jeg, så. Men det er det her, jeg gør, når jeg render rundt herovre, det her, jeg løber bare rundt og sætter de her knapper. Jeg skal lige have nogle mere lys her. Jeg kan godt lide at have lys der, hvor jeg skal ud, så jeg kan se det på afstand. Men nu vil jeg lige bruge de sidste, jeg havde lige nogle sten her, tage de her ting med hjem, og så tror jeg, vi gør klar til at gå ind og kigge ind i det andet. Det skal jeg lige... Ups. Nej. Sådan. Lad være med det. Der er glas her. Hallo? Der er glas her. Lad være. Tak. Oh, her er han. Hej. Så, jeg ved godt, det er lidt mørkt hernede. Jeg har ikke lige nogen potion på mig. Jeg beklager. Fik vi et skål? Vi fik et skål mere. What? Okay. Jeg sætter de sidste knapper her og håber, at jeg ikke falder i suppen hernede. Sådan. Og så er jeg tilbage igen lige om 2 sekunder. Så er vi kommet hjem igen. Nu se, jeg har flyttet min her op her. Okay, Ender Pearls, fantastisk. Så nu kan vi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, det må være 12. Jeg ved ikke, hvor mange af dem her, vi skal bruge. Nu laver vi lige 12. Det er max, vi skal bruge derovre i hvert fald. Lad os lige lave 2 mere, så jeg faktisk kan få lavet et par Ender Chests mere. Fordi jeg har stillet min et eller andet sted. Det er kul, det kan vi ikke bruge. Sådan. Og så Ender Chest. Lad os lave 2 af dem. Så vi stadigvæk har 12. Okay. Og så kan vi lægge obsidian herind igen. Godt. Så skal vi have en... vi skal have en seng med. Så hvis jeg skal lige hente noget uld. Hvad farve seng skal vi tage med? Vi tager en grøn seng med. Nej, pink. Okay, nu rører jeg rød derind i. Så putter vi derind i. Så tager vi en seng med over til indgangen til det andet. Så hvis vi dør, så kan vi sætte vores spawn derovre. Lad os se, så skal vi have 3 af dem der. Og så skal jeg have noget backup gear med derover. En pink seng, det er meget mandigt, er det ikke?
Sådan. Og dem her skal vi have med. Så skal jeg som sagt have noget backup gear med. Den der, den er god nok. Den er også fin. Jeg tror nok, jeg havde et looting. Jeg har et looting 2 svær her. Jeg tror, jeg vil tage med i stedet for. Så jeg kan få nogle ekstra enderpearls. Så kan vi måske lave en midlertidig enderman farm, i stedet for at bygge en stor en med det samme. Og så skal jeg lægge alt det her fremme, når jeg kommer derover. Så jeg må hellere tage nogle kister med os. Så skal vi nok have nogle stiger med, så vi kan komme op, hvis vi skal slås mod dragen. Det ved jeg ikke, om vi skal. Vi kunne også tage et pumpkin hoved med, men det bruger jeg aldrig. Jeg kan ikke lide at rende rundt med det på hovedet. Men ellers så skal vi have nogle blokke med, så vi kan blokke op. Arme og alt det der, det ligger vi fra derovre, fordi vi går bare ind og kigger i første omgang, hvad der er derinde. En vandspand, den er også god at bruge derinde. Det kan være, at vi skal tage en ekstra med derind. Fordi så kan du hælde vand på gulvet og stille dig i midten, så kan ændre man ikke komme ind til dig. De teleporterer væk, når de får våde fødder. Det kan de virkelig ikke lide. Vi skal også bruge den der på et tidspunkt, Heart of the Sea. Så, men vi, der er mange ting, vi skal nå endnu. Hvad har vi? Det er bare sandstone. Jeg tror sådan set, det er det. Nu burde vi kunne gå over og gå ind i end, og i hvert fald lige kigge os omkring. Og hvis vi dør derovre, så det gør ikke så meget. Se, jeg har noget træ. Vi skal tage noget cobblestone med, så vi kan lave... så kan vi lave stone tools derovre, hvis det bliver nødvendigt. Og så løber jeg lige over til det andet igen. Der er ingen grund til, at I kigger på, at jeg løber hele vejen igennem, igennem nether igen. Forresten, hernede har jeg fået lavet den her færdig. Så jeg har fået lavet sand hele vejen rundt og ned. Det var også noget, jeg brugte alt sandet til. Du skal lige gå væk. Den kan virkelig ikke lide, når jeg fælder dem her. Men jeg tror, jeg vil have det her væk, og så vil jeg have tømt det her område. Så jeg skal sådan set have fjernet alt det her. Wow. Prøv lige at se min framerate. Så hvis nu tager min framerate frem, så står den her oppe i toppen. Der er 90 lige nu, lad os prøve at fælde det her. Prøv at holde øje med frameraten oppe i toppen. 5, 6, 10, 7, 26, 77, 99. Okay, godt. Jeg vil lige rydde op her, og så ses vi, når vi kommer over til det andet. Så kan vi prøve at gå ind og kigge derinde. Jeg har glædet mig til i lang tid det her. Løj! For ender på os. Hov, undskyld, det var min Facebook. Så tror jeg, jeg er ved at være klar herovre. Lad os lige gå ind herind og fjerne den der. Okay? Normalt så er jeg meget imod at smadre spawner, men jeg har aldrig nogensinde haft brug for den her spawner. Den her silverfish spawner. Jeg ved godt, at man kan gøre noget spændende ting med den, men jeg har aldrig haft brug for at bruge den til noget som helst. Så nu fjerner vi den lige. Så tager vi lige det her væk. Sådan. Og dem her. Og det her skal også lige væk. Jeg gider ikke have lava her nedenunder, for jeg kan godt lide at hoppe op i portalen, i stedet for at hoppe ned i den. Så nu tager vi lige det her væk. Og så har jeg gjort sådan, at jeg kan smide alle mine ting fremme herinde. Sådan der. Så kan vi lige sætte noget lys op igen, så der ikke spawner en masse grimme ting herinde. Sådan. Så smider jeg lige de her ting fremme, og så kan vi nemlig komme ind. Jeg har sat en seng her. Endelig kan vi sove. Det var dejligt. Og så lad os prøve at gå ind og se, hvordan det ser ud herinde. Jeg skal lægge den der fremme, den der herop. Alt det her, det skal vi have herovre. Jeg gider ikke have her. Jeg gider ikke have de her ting med. Så tager jeg en hakke med, og nogle blokke, og noget mad og en vandspand. Og så skal jeg huske at tage det her af. Sådan. Okay. Så har jeg ikke noget på mig. Så hvis jeg dør, så er der ikke nogen stor katastrofe. Vi skal egentlig også have de her med, kommer jeg lige i tanke om. Okay. Og så skal vi lige op og sætte dem her op. Hvor mange mangler? Der mangler 11. Okay. Du. Bum. Okay, der er en grund til at tage den her med. Den lægger vi herinde i. Sådan. Så kan vi tage det her væk. Dem har vi ikke brug for, fordi så kan du nemlig gå ind under den, og så kan du hoppe. Okay, og nu må vi se, hvad der sker herinde. The end. Ja, det var derfor, jeg tog nogle blokke med, og sådan, at jeg ikke mistede alle mine ting, hvis jeg kom herind uden. Hvis jeg nu kommer herind med alle mine items på mig, og så dragen kommer og skubber mig ned fra den her platform her, så mister du alting. Så jeg plejer altid at gå ind og ligesom scout herinde, tjekke om, hvordan situationen er. Og så gør jeg klar til, at jeg kan løbe herind. Og slås med dragen, og det er derfor bare tage nogle... ja, se, nu kommer dragen allerede. Og begynder hun at ånde på mig. Yep. Og jeg har faktisk ikke lyst til at miste alle mine gode ting. Så jeg vil først ind og forberede andet, i stedet for bare at storme herind med hovedet og armen, så du ikke ved, hvad der sker. Lad os lige sætte nogle frakler her, flere frakler.
Sådan. Og så komme op og se, hvordan situationen er heroppe. Også så jeg ved, hvad jeg skal tage med. Om jeg skal tage... jeg skal selvfølgelig have mine... hvad hedder de? Stigerne med. Så vi kan komme op og kigge. Jeg skal måske også have taget en potion med, så jeg kan se noget herinde. Ja, se, hun er lige der. F3B. Igen her. F3B er godt, så du kan se, hvorhen hun er. Hun kan være virkelig svær at se. Dragen her på sort baggrund. Men hvis du gør det på den her måde, du kan også se, hvad for nogle af dem her, du har fået skudt endnu. Au. Okay. Så det ser ud som om, at vi sådan set godt kan gå herind nu. Hvis jeg nu ligger en spand vand herinde, så kan jeg hoppe herind, og så kan jeg være i ro og fred for de der endermænd. Det vil godt nok skubbe mig lidt væk, men det er der ikke lige noget at gøre ved. Vi kan måske lave sådan her. Au, hold op. Hold op, op, au. Okay, og så tager den anden spand vand med herind, og så lave en pool her, jeg kan stå i, så ender man ikke kommer i nærheden af mig. Nu kan jeg ikke komme ud igen, så jeg kommer til at miste alle de her ting, men det gør ikke noget, fordi det er ikke noget vigtigt, det her. Det vi kan gøre, det er, at vi kan gå herned. Var det ikke hernede udgangen var? Det er herovre. Det er derfor, jeg sætter lys, fordi jeg kan aldrig finde ud igen. Så det er det, jeg gør, at jeg plejer lige at lave sådan en her. Sådan så jeg kan se, hvilken vej jeg skal løbe. Vi skal rundt om den her. Sådan. Så burde det være her omkring. Og så har vi hen til udgangen her, hvor vi ikke kan komme ud endnu. Okay. Jeg skulle måske også have nogle flasker med herind, men vi kan altid sommeren dragen igen. Der er nogen, der siger, husk at tage de der flasker med, så du kan få Dragon Breath. Men det eneste, du bruger Dragon Breath til, det er at lave Potion of... hvad det hedder? Det der Lingering Potion, som ligesom kan ligge på jorden i et stykke tid. Så jeg tror lige, jeg vil mine lidt ud her, og så sørge for kun at mine to høj. Fordi hvis du kun miner to høj, så kan ændre man ikke spawner og komme ned og spise dig. Og så når jeg har fået nogle af dem her... så vil jeg forbedre den her, fordi der er kun to bloktyper, som dragen ikke kan ødelægge. Og de to bloktyper, det er obsidian og endstone. Og derfor, hvis jeg bygger den her gang her, jeg laver nu, hvis jeg bygger den ud af det her andesite, tror jeg det er, og dragen flyver herned, så vil den fjerne de her blokke. Og så vil der bare være huller, jeg vil kunne falde ud af verden. Så jeg vil lige mine noget, lave den der bro lidt bedre, og så kommer vi ind. Au, no. Og så kan vi komme ind og slås med hende. Det tror jeg lige, jeg vil gøre. Så jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay, så lykkedes det hende endelig at få ramt på mig. Og det er faktisk første gang, jeg er død. Hvis vi tager statistics, og vi tager mobs, så skal jeg se, jeg er aldrig blevet... Der står never ud for alle dem her. You've never been killed by... Hele vejen ned, never. Se, Ender Dragon killed you one time. Ellers så er det never. Hele vejen ned. Det er første gang, jeg er død i den her serie. Ja. Cool. Godt nok. Men vi døde. Det er okay. Vi kom her tilbage. Så kan vi prøve at se. Nu tror jeg godt, jeg tør tage det her med ind. Vi skal have min bue med ind, så vi kan fjerne de der elendige tårne, der healer hende. Skal vi tage det gode svær med? Det tror jeg, jeg venter med. Fordi jeg skal sådan set ikke slå ret meget på hende, tror jeg. Vi kan i hvert fald tage det her på, så vi kan holde til at blive skudt op i luften, hvilket nok kommer til at ske, når hun skyder på os. Vi skal have nogle af dem her med, så vi kan komme op. Vi kan tage... vi skal også have noget mad med. Jeg håber sådan set ikke, at jeg skal ud igen. At jeg dør og skal ud igen. Men hvis jeg dør derinde, så ryger alle mine ting jo på gulvet, så det er okay. Så vi kan egentlig godt tage det der med alligevel. Så skal vi lige have... vi skal have nogle flere af dem der. Sådan. Og så kan vi lige lave flere frakler her. Hvorfor er bogen lukket? Sådan. Og sådan. Og dem der. Maden den skal være der. Svært det skal være. Jeg tror det er det. Jeg tror ikke vi skal have andet med derind. Jeg skal have min bue. Og måske en spand vand mere. Hvis det kommer til at gå galt, ellers så kan jeg ikke se, hvad jeg skal bruge derinde. Måske nogle andre på os, men jeg kan slå nogle af dem ihjel, hvis jeg får brug for det. Og så må jeg hellere tage nogle blokke med ind. Ja. Sådan, lad os prøve at se, om det her det kommer til at gå. Stil dem her herhen. Og så håber på, at hun ikke modificerer mig lige så snart det kommer ind. Så jeg skal løbe ind, og så skal jeg i sikkerhed og begynde at skyde de der ting. Sådan, men jeg har lavet den her
lidt bredere. Altså, nu kommer hun allerede. Jeg skal lige samle mine ting op. Jeg døde lige der. Og jeg ser, hvordan hun, når hun rammer de der endermænd, så bliver de sure på hende. Det er en god ting. Fordi så bliver hun... Så er hun optaget af at slås med de der endermænd. Den der, den kan jeg ikke skyde på endnu. Den har bur rundt om. Vi kan begynde at nakke nogle af dem her. Nu har jeg gjort det her så mange gange, og I har sikkert også set det mange gange, så jeg tror bare, jeg vil... Jeg tror, jeg optager det hele, og så vil jeg bare fast forward. Den, hvorfor fik jeg ikke den? Det var weird. Lad os sige, se, om vi kan komme op herover. Så er vi snart ved at have hende. Hvis hun har tænkt sig let igen her. Sådan. Okay, så kan vi godt slå dem derfra. Puha. Det var lige før, jeg ikke har nok mad med herinde. Men det viser... Ja, I så, hvor det meget lag, jeg havde. Jeg ved ikke, om I kunne se det. Men jeg var helt nede på meget, meget, meget lav framerate. Jeg havde ingenting. Altså, jeg havde 2, 3, 4 frames i sekundet. Og der er et eller andet galt med den her fight her. Kampen mod dragen har aldrig været sjov. Den har aldrig været svær heller, og den er stadigvæk ikke svær, men det gør det jo ikke nemmere, at du får latterlig lav framerate, fordi der er et eller andet partikelproblem herinde, jeg ved ikke, hvad det er. Men nu fik vi nakket dragen, lad os se, har vi har ægget derop. Lad os se, om vi kan få ægget med hjem, hvis vi slår på den en gang, sådan, så teleporterer den sig herover, så graver vi ned under det. Jeg glemte at tage min hakke med herinde, så det var faktisk godt, at jeg samlede min stenhakke op, fordi jeg glemte, at jeg skulle bruge hakken til at fjerne... De der bure, der er rundt om deroppe. Det viser sig, at det ikke er altid nødvendigt, men... Okay, du graver ned under ægget på den her måde. Pas på, at du ikke rører ved det. Sæt en fakkel og min blokken her, fordi ægget fungerer ligesom sand eller gravel. Det falder ned, og når det lander på en entity på den her måde, så kan du samle op. Og nu har vi simpelthen draget ægget her. Det er fedt nok, og nu kan vi komme hjem. Sådan, og så får vi den her... lange tekst her. Jeg ved ikke, om I nogensinde har læst den. Det skulle I tage at gøre, hvis ikke I har gjort det. Den er faktisk ret cool, det de har lavet her. Men det var det. Vi fik dragen. Nu kan jeg så... Jeg tror, næste gang vil jeg tage ind og se, om jeg ikke kan skaffe nogle vinger. Men nu har vi nu har vi i hvert fald fået nakket dragen. Nu har vi adgang til uendelige enderpearls. Vi kan lave en simpel enderman farm derinde. Så, det var godt. Fortæl mig, hvis I har nogle sjove oplevelser fra The End, hvor I har slåsset med dragen, og I faldt ned, og I blev skubbet ud med jeres diamant armor på og mistet det hele. Hvad der er sket, har I nogle sjove historier, så skriv dem meget gerne. Jeg kan godt lide at høre fra jer i kommentarerne. Andet end hej og dag og alt sådan noget. Der er mange, der skriver også first og sådan noget. Jeg ved ikke, hvorfor I skriver det. Men jeg bryder mig ikke om det. Jeg synes, det er irriterende. Jeg elsker, når jeg får kommentarer fra jer. Det er noget af det bedste, jeg ved, det er at læse jeres kommentarer. Men hvis kommentaren er first eller dag eller en ligegyldig kommentar, så synes jeg faktisk, det er negativ i stedet for. Det er for mit vedkommende. Jeg ved også, der er mange andre YouTubere, der synes, det er irriterende, hvor folk de skriver en kommentar, der ikke har noget indhold. Men tusind tak, fordi du kiggede med. Det var fedt, at vi endelig fik nakket dragen. Så næste gang kan vi gå med at hente nogle vinger, og nu har vi adgang til alle de enderpearls, vi vil have. Yay! Så jeg vil smutte for nu. Tak, fordi du kiggede med. Pas rigtig godt på dig selv og din guldfisk, og så ses vi næste gang. Hej, hej. Ho. Oh, nej.